Noget nær naret. Der var engang en mand, som havde tre sønner. De hed naturligvis Per, Poul og Espen. Og som vanligt var de to ældste nogle farlige kale, og den yngste sagde man om, at han var tosset. Det havde ikke så meget på sig, men folk ved jo altid så god besked, både om det ene og det andet. Efterhånden som brødrene voksede til, skulle de ud at tjene. Per, som var den ældste, drog først afsted. Hans mor smurte ham en masse mellemmadder, og han fik en skjorte og nogle hoser i sin bylt, og så gik han ud i den hvide verden. Da han havde gået nogle mil, mødte han en mand, der kom kørende på en vogn med to heste for. Han standsede op og spurgte Per, hvor han skulle hen. Ja, han skulle derud og søge sig en plads. Det var dog heldigt, sagde manden, for han var netop ude for at søge sig en kæl. Det kan være, at du kunne tænke dig at komme i tjeneste hos mig, spurgte manden. Muligvis, sagde Per. Hvor stor er lønnen? Ja, lønnen er god nok, sagde manden, for den er en helt skæbe sølvpenge for et halvt års tjeneste. Det var ikke så værst, tænkte Per. Han havde aldrig set så mange penge på én gang. Højt, sagde han. Det lyder ikke dårligt. Men jeg plejer at have den aftale, sagde manden, at når hanen galer om morgenen, så skal kalen straks stå op og begynde sit arbejde. Og du skal gøre, hvad jeg siger, uden at kny. Og når kukmanden kommer, så er vores aftale ude. Og en ting endnu. Selv er jeg glad og fornøjet, derfor bryder jeg mig ikke om at se sure miner om mig. Så jeg gør den aftale med mine folk, at den af os, der først bliver vred, ham skal der skæres en rem af ryggen, og der skal strøs peber og salt i såret. Er det mig, der bliver først vred, så får du din løn med det samme. Men er det dig, der bliver vred, ja, så kender du aftalen. Vil du tjene mig på de vilkår? Se, det var jo en sær aftale, så Per betænkte sig lidt. Han stod og så på manden. Det var ikke fordi, han var køn at se på. Hans mund gik helt op til begge ører, og han havde en lang, styg næse. Men samtidig lå han så vildt og fornøjet med sine små griseøjne, at Per tænkte, det vel sagtens var hans spøj alt sammen. Dertil kom, at lønnen var større, end han nogensinde havde turet drømme om at få den. Og så sagde Per da ja, og kom op på vognen til manden, og de kørte hjemad i strygende fart. Der var langt, så det var sent, før de kom frem. Manden viste Per, hvor han skulle sove, og sagde, at næste morgen, når hanen galede, så skulle han gå ud i loen og begynde at tærske. Og så gik han sin vej og lukkede døren efter sig. Mad var der ikke tale om, selvom de havde kørt langt. Per var da også godt sulten, så han tog sig et forsvarligt for af sin mors mellemmad, inden han gik i seng. Næste morgen klokken 6 galede hanen. Per stod straks op og gik ud i loen og gav sig til at tærske, som han havde fået besked på. Han tærskede i en time, og han tærskede i to, men der var ingen, der kaldte ham ind til dagre. Da han havde tærsket i en time til, syntes han, det kunne være nok, og så satte han plejlen fra sig og gik ind i stuen. Her sad manden for bordenden, men mad var der ikke kommet på bordet. Han fik nu også sin madmor at se, og hun var stykker end bunden. Hun var vindøjet på begge øjne, og så havde hun to lange fæle hugtænder, der stak langt ud af munden. Næsen var den samme lange slags som mandens, og så var der en styrtende hoben grimme, sortsmuskede unger, som skændtes og sloges og flåede i hinanden. De så i hvert fald ud til at have fået davre. Manden vendte sig om mod Per og missede med sine små øjne, så de blev helt borte bag den lange næse. Er du sulten, Per? Smiskede han. Jeg vidste, at jeg er sulten, svarede Per. Jeg fik ikke noget i aftes, da vi kom hjem, og nu har jeg tærsket i mange timer. Har du set, hvad der står over bordet, sagde trolden og pegede, for det var jo en bjergtrold og ikke noget rigtigt menneske, Per havde givet sig i tjeneste hos. Han så op på loftbjælken, og der stod ingen mad i dag, men i morgen. Per syntes, at det var en sær besked, så han blev lang i ansigtet. Er du vred, Per, spurgte trolden. Nej, nej, sagde Per.
Ja, så går du kun ud og tager videre, sagde trolden og lå så småt. Så måtte Per jo ud i lågen og fortsætte. Men heldigvis var der et par af hans mors mellemmad tilbage, så han fik stillet sin værste sult. Jeg skal nok sættes på prøve, tænkte Per. Men i morgen stod der jo over bordet, så det går vel for en gang skyld. Og så tærskede han videre den hele dag til det blev aften. Men der var han også godt sulten, da han gik i seng. Om morgenen galede hanen klokken 4. Ja da. Jo før får vi dagår, sagde Per. Og han op og i klæderne over i lågen, hvor han fik plejen i sving. Men hvert øjeblik holdt han inde for at lytte efter, om nogen kom for at hente ham, og han var mange gange henne ved døren for at se efter. Da klokken var blevet 6, satte han plejen fra sig og gik ind. I stuen så alt ud som den foregående dag. Husbånden sad for bordenden, midt og vel tilpas. Madmoren gik og havde sin mas med alle de skrigende unger, som heller ikke så ud til at have sultet. Er du blevet sulten, Per? Spurgte bunden, og nu grinede han, så det så ud, som om munden var ved at flække helt om i nakken på ham. Jeg vidste, at jeg er sulten, sagde Per. I går fik jeg ingen mad, selvom jeg sled hele dagen, og jeg måtte gå sulten i seng. Og nu er jeg stået og tærsket i stive 2 timer, så det er vel ikke mærkeligt, at jeg er blevet sulten. Se, hvad der står over bordet i dag, sagde trolden og pegede. Og så selvfølgelig så Per straks, at der stod det samme som i går. Ingen mad i dag, men i morgen. Jamen nu er det i morgen, sagde Per. Og nu vil jeg ikke længere finde mig i den slags narestreger. Når man skal arbejde hårdt, trænger man til føden. Du er da ikke vred, Per, spurgte trolden. Han var lige mild. Jo, så sandelig er jeg det, sagde Per. Og så bandede han, så trolden kom til at se mere og mere tilfreds ud. Det var lige, hvad han var, for det var ikke en måde at behandle sin tjenestefolk på. Så kender du jo aftalen, sagde trolden, og i samme nu var han på benene. Sin kniv havde han i hånden, og før Per fik tænkt sig om, var klæderne trukket af ham, en rem skåret af hans ryg, peber og salt drysset i det blodige sår, og så fandt han sig selv ude på landevejen, elendig og forskåret. Sådan endte den tjeneste. Nu måtte han selv se at finde hjem, og vejen var meget længere, end han troede, så det gik mange dage, før han nåede frem, og så måtte han gå til sengs og blive liggende i lang tid, for såret ville ikke rigtig læges. Trøst fik han ikke noget af, for de sagde alle sammen, at han jo nok havde båret sig tåbeligt ad og været storsnudet mod husbånd, som sikkert bare havde ville prøve ham. En plads, hvor man fik en helt skæbne sølvpenge for et halvt års tjeneste, den var ikke sådan at kæmpe af. Poul skyndte sig da også afsted for at finde manden og få den plads. Og det gik ham på samme måde som Per. Han var heldig at møde manden, som altså var en trold. Han fik den samme aftale som Per, og han slid og slæbte for trolden, uden at få hverken vådt eller tørt. Men han holdt ud i 3 dage. Da der endnu den 4. dag morgen stod samme spisesæde over bordet, tabte Poul også tålmodigheden og gav ondt af sig meget værre end Per. Og det kan nok være, at trolden slikkede sig af munden, da han for op fra bordet, kniven blinkede i luften, og så fik Poul samme behandling som Per, og sølle var han at se på, da han langt om længe nåede hjem og måtte krybe til sengs, ligesom sin bror. Det var jo ikke så godt for faren, for nu havde han sine 2 ældste sønner liggende der, og ingenting kunne de bestille. Nu er det nok bedst, jeg kommer afsted, sagde Esben pludselig en dag. Han havde som vanligt gået omkring og sagt ingenting, så de vidste sammen ikke engang, om han havde opfattet, hvad der var sket eller ej. Hvor skal du hen? Spurgte moren. Jeg vil se, om jeg kan komme i samme tjeneste som mine 2 brødre, sagde Esben. Vok du da hellere for det, sagde faren. Når det er gået sådan for dine 2 brødre, så går det sikkert rivende galt for dig. Vi får se, sagde Esben. Jeg har netop altid syntes, det måtte være morsomt at komme i tjeneste hos en trold. Han er vel også en slags menneske. Og så pakkede han sin bylt og drog afsted. Hen ad aftenen mødte han da også trolden, der kom kørende på landevejen. Trolden standsede vognen og spurgte Esben, hvor han skulle hen. Ja, han skulle derud og søge et plads.
Jeg er netop ude for at feste en kæl, sagde manden. Vil du i tjeneste hos mig? Hvor stor er lønnen, spurgte Esben. Jeg giver en skæbe blanke sølvpenge for et halvt år, sagde manden, og det ved jeg da er en god løn. Jo, det syntes Esben da også, og nu vidste han i hvert fald, at det var den rigtige, han havde mødt. Og så vil jeg gerne have, at mine folk skal være glade og veltilfredse, ligesom jeg selv er det, sagde manden. Og derfor gør jeg altid forud den aftale med mine tjenestefolk, at den ærst, der bliver først vred, og ham skal der skæres en rem af ryggen, og så skal der strøs peber og salt i såret. Og hvis det er mig, der bliver vred, så får kalen sin løn og kan gå, hvorhen han vil. Men hvis det er kalen, der bliver vred, så må han finde sig i, at jeg gør ved ham, hvad vi har aftalt, og så må han gå med det. Ja, vi skal nok komme ud af det med hinanden, sagde Esben. Ja, mund dog ikke, sagde trolden. Og nu grinede hans mørde, så Esben kunne se alle hans sorte spidsetænder. Så bliver du hos mig til kukmanden kommer, sagde han. Til den tid er din tjeneste forbi, hvis vi ikke forinden er kommet overens om noget andet. Men jeg forlanger af dig, at når hanen galer om morgenen, skal du stå op og tage fat på dit arbejde med det samme, og for resten skal du gøre alt nøjagtigt, som jeg siger. Det er en aftale, sagde Esben, og så kom han op og kører med trolden. Da de kom til troldgården, var der selvfølgelig ikke tale om nadver. Trolden viste Esben over i det samme kammer, som hans to brødre havde sovet i, og så gik han. Esben gik i seng og sov sødeligt til den næste morgen. Klokken 6 galede hanen, og Esben var straks i klæderne og skyndte sig ud i logen og begyndte at tærske ro, sådan som trolden havde givet ham besked på. Da han havde arbejdet en times tid, uden at nogen kaldte ham ind til dagre, gik han over i stuen. Der fandt han hele troldefamilien. Trolden selv sad for bordenden, kællingen var henne i skorstenen, og ungerne revede og kiggede midt på gulvet. Og alle sammen så de mætte og veltilpas ud. Men der var ingen mad stillet frem til Esben. Godmorgen, sagde Esben. Nu er det nok dagretid. Trolden lå. Dagre er der ikke noget om i aftalen, sagde han. Læs, hvad der står over bordet. Nu var Esben ikke særlig flink til at læse, men han fik det stavet og lagt sammen, og fik det til, at der stod ingen mad i dag, men i morgen. Der er jo længe til i morgen, sagde han. Den tid, den sår. Ja, sagde trolden. Du får holde dig til roen derude. Esben gik så ud igen, og han tærskede, og han rensede, og ved middagstid fyldte han en tynde ro i en sæk og bar hen til en kromand der i nærheden. Husk på, når jeg har det sådan med hinanden, sagde Esben, at jeg ingen føde får derhjemme. Jeg skal holde mig til ruen, har han sagt, og nu kan du vel give mig kosten for denne ru. I ja, det var tromanden meget villig til. Esben fik et solidt måltid og sin madpose forsvarligt fyldt, og dertil en dunk med øl, og så gik han hjem og tærskede videre. Sådan gik det den første dag, og den anden dag, og den tredje dag med. Altid stod der det samme på bjælken over bordet, men Esben var lige tilfreds og glad og fornøjet, og der var ingen sure mine at se på ham. Hver morgen spurgte trolden, du er da ikke vred, Esben. Og Esben svarede, nej, husbond, hvad skulle jeg vel være vred for? Jeg har det jo meget godt. Det kunne trolden ikke rigtig forstå. Da så Esben kom ind den fjerde morgen, og trolden igen viste ham, hvad der stod på bjælken, og Esben igen lavede sig til at gå til sit arbejde, som de andre dage, så sagde trolden, er du ikke sulten, Esben? Nej, svarede Esben, det kan jeg ikke sige. Jamen, nu har du ikke fået noget i 3 dage, sagde trolden. Hvad har jeg ikke, udbrød Esben. Jeg har ikke manglet noget. Husbond sagde jo, jeg skulle holde mig til roen. Så der er en mand i byen, som har givet mig både mad og øl for en tynde ro om dagen. Hvad for noget, skreg trolden og for op for bordet. Jeg er noget nær narret. Jeg vil ikke vred for det, husbond, sagde Esben. Næ, hvis det ikke. Slet ikke, sagde trolden. Det er der ikke tale om. Og så lod han sig dumpe tilbage på bænken. Men nu er det vist bedst, du får et andet arbejde. Ja, vel, husbond, sagde Esben. Vi skulle jo have pløjet, sagde trolden. Læs ploven på vognen og kør ud i marken.
Du kan bare følge min hund. Han kender vejen. Og der, hvor han lægger sig, kan du begynde at pløje. Det skal du blive ved med, til hunden går hjem igen. Så følger du bare efter. Det er nemt nok. Jeg skal gøre det, som I siger, sagde Esben. Og så spændte han for vognen, fik ploven op, og hunden løb foran ud i marken. Der, hvor den lagde sig, begyndte Esben at pløje. Sådan gik formiddagen, og det blev middag, og alle naboerne gik hjem, men hunden rørte sig ikke af stedet. Den så ud til at kunne blive liggende lige til aften, om det skulle være. Så skulle der også den onde mand og hele hans sling komme efter dig, sagde Esben, og han hen og fat i pisken, og så kan det nok være, at hunden fik et ordentligt drag over rygstykkerne, så den hylende sprang op, og så er de i løb hjem ad det bedste, den havde lært. Nu fik Esben travlt. Med raske snit skar han hammelrebene over og sprang på den ene af hestene og tog den anden ved griben, og så red han efter hunden alt, hvad remmer og tøj kunne holde. Da de nåede troldens gård, skød hunden genvej og satte over havegæret. Esben jo hælen i siden på hesten og ville sætte efter, men begge bæsterne styrtede. Den ene af dem brækkede benet, den anden rendte sig en staver i livet. Der lå de, og der stod trolden. Hvordan er det, du kommer farende og skamferer mine heste, skreg han. Jeg gjorde, som husbonden havde sagt, sagde Esben. Jeg ved ikke, hvad der gik af den bandsatte hund. For pludselig gav den sig til at hyle og løbe hjemad, som var den lede i hælene på den. Så var jeg nødt til at skære hammelrebene over og følge efter hunden, for ellers var jeg bange for, at husbonden skulle blive vred, når hunden kom rendende, og jeg ikke var med. Jeg er noget nærmere, sagde trolden. Husbonden er da vel ikke vred, spurgte Esben. Nej, vist ikke, sagde trolden. Men nu er det nok bedre, at du kommer ind og får noget at leve af. Og denne gang glemte trolden at grine, for han var begyndt at ængstes for denne kæl, som gjorde alt, hvad han havde sagt, og altid var lige vel tilpas og glad. Så den dag fik Esben da både middagsmad og nadver, og da han den næste morgen kom ind i stuen, stod der ikke noget på bjælken over bordet, og han fik også sin dagre. Dertil fik han sin madpose fyldt, for den dag skulle han ikke pløje, men ud og passe svinene. Dem havde trolden mange af, og de skulle æde sig endnu federe i bog og æren over i skoven. Dejligt tykke, fede svin var de i forvejen. Lad du dem bare gå, hvor de vil, sagde trolden, om de så roder sig tværs gennem jorden. Ja vel, husbond, sagde Esben, og så drev han svinene afsted. Men da han kom forbi en tørvemose med dejlig blød jord, skar han halene af alle svinene på nær en gammel so, og så stak han halerne ned i den tykke ende, med den tykke ende ned i dyndet. Den gamle so slog han ihjel og puttede på hovedet i tørvejorden, så kun lige halen stak op, og den skar han halvt over inde ved kroppen. Derefter drev han de øvrige svin hjem til sin far, som blev meget glad ved alt det gode fisk. Da det var ordnet, gik han tilbage til troldegården med sin madpose dinglende i hånden. Trolden stod uden for gården, da Esben kom. Hvor er svinene, Esben, spurgte han. Ja, den er galt, sagde Esben. De har rodet sig ned i jorden, så der ikke andet end halerne at se. Kun den gamle so fik jeg så vidt stoppet, at hun står med rumpen over tørven. Hvad siger du, skreg trolden. Og han afsted ud i mosen, hvor han greb fat i halen på den gamle so, så halen gik af, og han selv røg omkuld i døn og skidt. Hurtigt kom han dog på benene igen og sprang omkring og rykkede i alle halerne, og Esben kom til og var ikke sent til at hjælpe ham, men det var det samme med dem alle sammen. Tænkte jeg det ikke nok, udbrød trolden. De var for fede, og nu kan halerne ikke engang holde til at hive dem op i. Jeg er noget nær narret. Husbunden er vel ikke vred for det uheld, spurgte Esben. Vist ikke nej, sagde trolden. Så gik der nogen tid, hvor Esben ikke skulle bestille noget, men han fik da sin mad hver dag. En dag sagde trolden, hør Esben, kan du køre til mølle og få noget korn malet? Jo, det var der ikke noget vejen for. Og trolden målte selv kornet op og bar det ud på vognen. Men de plejer at være lidt dovne med den malen deroppe på møllen, sagde han. Du må se efter, at de gør det ordentligt.
Det skal være fint malet. Det er rene sand at se til. Det er rene sand. Javel, husbånd, sagde Espen. Og så kørte han. Men han tog ikke til møllen. Han kørte hjem til sin far med kornet. Og både faren og brødrene, som nu var kommet oven i sengen, gjorde store øjne, da Espen kom med det. Bagefter kørte han hen til en sandbanke, hvor det var rent og fint sand. Det fyldte han i sækkene, og så kørte han tilbage til troldens gård. Da troldkærlingen skulle til at bage, opdagede hun jo, at det ikke var mel, som var i sækkene, og så kaldte hun på trolden og viste ham det. Trolden skreg op og fik Espen hentet ind. Hvordan går det til, Espen, spurgte han. Hvad er der galt, sagde Espen. Husbund sagde selv, det er rene sand at se til, og det ser I jo. Jeg er noget nær en arret, sagde trolden. Husbund er da vel ikke vred, spurgte Espen. Nej, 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 der er jo ikke noget at være vred for, mente trolden. Og nu gik der lang tid, hvor Espen gik og havde gode dage, for trolden turde ikke betro ham at gøre noget. Han skulle muge under stort og småt hver dag, og det kunne vel ikke være så vanskeligt, sagde trolden. Stort og småt, sagde Espen. Hvad er det? Det er jo køer og får, sagde trolden. Nå, ikke andet, sagde Espen. Og han mugede, og der var ikke noget at sige ham på for det. Så en dag var troldfolkene budt til bryllup hos en anden troldefamilie, som boede et stykke borte. Om morgenen sagde trolden til Espen, nu kan du trække stadsvognen frem og smøre den godt alle vegne. Jo, sagde Espen, og han fat i vognsmørelsen, og han smør og smør, og det varede ikke længe, før han gik ind og meldte trolden, at nu er vognen smurt alle vegne. Den er smurt både for oven og for neden, og mest der, hvor husbunden skal sidde. Er du gal, skreg trolden, og nu er han ved at blive vred. Jeg er noget nærmere, sagde han. Husbunden er da vel ikke vred, spurgte Espen. Nej, nej, sagde trolden, men det var jo ikke meningen. Den skulle kun smøres i julenavne. Nu må du gnide den godt af alle andre steder. Ja vel, sagde Espen, men det sagde husbunden ikke noget om før. Langt om længe kom de der til vogns, både trolden og troldkællingen, og Espen kørte for dem. På vejen gav trolden Espen besked på, hvad han skulle gøre den dag. Du kan tage og fylde din gamle brønd, ellers går børnene bare og falder ned i den, sagde trolden. Hvad skal jeg fylde den med, spurgte Espen. Ah, tag hvad der er for hånden, alt hvad du kan få fat på. Jo, sagde Espen. Og så må du holde den mindste tør og gøre ham ren, både udvendig og indvendig. Det skal blive gjort, sagde Espen. Og så denne vej, Espen, sagde trolden. Vejen, de kørte ad, var nemlig i meget dårlig stand. Vognen skumplede og støtte i alle de huller, der var. Den må du gøre i stand, inden vi skal hjem i aften, at det ikke går galt i mørket. Du kan fylde den med stort og småt. Det skal ske, som husbonden siger, sagde Espen. Og så må du komme og hente os ved aftenstid, sagde trolden. Du skal ikke gøre noget stort nummer ud af det. Kun komme ind i gildestuen og kaste et par gode øjne til mig, så ved jeg, at du er der. Javel, husbonden, sagde Espen. Og endelig må du sørge for, at der er ild og lys på gården, når vi kommer hjem, så vi kan se at køre ind, og at der er noget, vi kan varme os ved derhjemme. Det skal ske, sagde Espen. Og så var de ved gildeskåren. Trolden og troldkællingen kom af, og Espen skyndte sig hjem. Der var jo meget, han skulle nå den dag. Først skulle han fylde den gamle brønd, og han begyndte da også at kaste nogle skålfulde jord i den. Men det forslog jo hverken opad eller til siderne, og så gik han ind i huset og så efter, hvad der var. Og der tog han, hvad der var for hånden, alt hvad han kunne få fat på. Bordet og bænken og sengen og dyner og skabe og kister og huskeråd. Alt sammen kom det ned i brønden. Derefter hævde han sten og jord ovenpå, og så var det aldrig at se, at der havde været en brønd nogen gang. Og så var der den lille troldunge, som skulle holdes tør og renses både udvendigt og indvendigt. Han lå ganske rigtigt i vuggen og havde gjort sig snavset, og så gik Espen ud til bækken med ham og trak alle klæderne af ham lige til det bare skind. Derefter vaskede og skrubbede han både barnet og klæderne i bækken, og bagefter hængte han barn og det hele til tørre i skorstenen. Det var det. Derefter skulle han fylde vejens huller med stort og småt, og det vidste han jo i hvert fald, hvad var, for det var køerne og fårene.
Så tog han en økse og en kniv og gik over i stallen og begyndte at slå køerne for panden og skære halsen over på fårene. Og så læssede han den på vognen og kørte ud og fyldte vejens huller med de døde kroppe, så den blev jævn og blød at køre på. Så var der jo det med de gode øjne, han skulle kaste til husbonden. Han vidste ikke, om koøjnene eller fåreøjnene var det bedste. Derfor fyldte han sine lommer med en håndfuld af hver slags. Og endelig skulle han sørge for ild og lys på gården. Hvis jeg nu sætter ild på laden, så får vi lys på gården, så vi kan se at køre ind, når vi kommer hjem, tænkte Espen. Og samtidig har vi da noget at varme os ved. Det gjorde han så, og derefter kørte han afsted for at hente troldfolkene. I bryllupsgården var der stor ståhej og et ordentligt mylder, så det varede lidt før Espen fik øje på trolden. Men så skyndte han sig også at kaste et par gode øjne til ham. Trolden vidste ikke, hvor de øjne kom fra og hvad det skulle betyde, så Espen måtte tømme begge lommer, før trolden så ham. Straks greb han fat i troldkællingen og fik sagt farvel og tak for sig, og så kom de på vognen og kørte hjemad. Men hvad var det, du kastede med, Espen, spurgte trolden. Jeg synes, det så ud som ko og forøjne. Det var det, skal man også, sagde Espen. For jeg har gjort, som husbonden sagde, og kastet nogle gode øjne til jer, de bedste, jeg kunne finde. Hvor fik du dem fra, råbte trolden. Dem har jeg skåret af kreaturerne, sagde Espen. Hvor skulle jeg ellers få dem fra? Ja, noget nær navn, sagde trolden og rystede af raseri, så hele vognen gyngede. Husbonden er vel ikke vred for det, spurgte Espen. Sludder, sagde trolden. Hvad skulle jeg være vred for? Så kørte de videre i tavshed, og så kom de til vejen med hullerne. Nu var den blød at køre på, men det var næsten værre, end da de kørte ud, for hele tiden var de lige ved at vælte. Hvad er det dog, du har gjort ved vejen, Espen, spurgte trolden. Jeg har da fyldt alle hullerne, sådan som husbonden sagde, jeg skulle, svarede Espen. Jamen, det er jo det bare kødmad, vi kører i, sagde trolden. Det har sin rigtighed, sagde Espen. Husbonden sagde jo, jeg skulle tage både stort og småt, og det vidste jeg da, hvad var, for det er jo køer og får. Jeg syntes godt nok, det var synd for kreaturerne, men jeg måtte jo gøre, som husbonden havde sagt. Ja, noget nær noget, sagde trolden. I er da vel ikke vred for det, spurgte Espen. Vred, skreg trolden, jeg tror, du er galt, der er vel ikke noget at være vred for. Nej, det mener jeg heller ikke, sagde Espen, og så kørte de videre. Da de var ved at nærme sig gården, fik de øje på et rødt skær på himlen. Det så ud, ligesom når solen står op, og da de kom nærmere, kunne de se de klare luer stå lige i vejret. Jamen, hvad er dog det, råbte trolden. Gården brænder jo. Det er lige, hvad der passer, sagde Espen. Husbonden sagde jo, at jeg skulle sørge for, at der var ild og lys på gården, når vi kom hjem, så vi kunne se at køre ind og have noget at varme os ved. Så satte jeg ild på laden, inden jeg kørte. Den lyser på gården, og nu kan vi se at køre ind, og noget at varme os ved, har vi oven i købet. Ja, noget nær noget, sagde trolden. Husbonden er da vel ikke vred, spurgte Espen. Sluder mig det vred, skreg trolden. Kør til, at vi kan komme hjem. Du forstår da også alting galt i dag. Da de kom til gården, var der ganske rigtigt både lys og varme, og laden brændte helt ned, men der var ikke gået ild i de andre længere, og trolden skyndte sig ind i stuen, men her mødte der ham en ny forskrækkelse. Hvor er alle møblerne henne, skreg han. Hvem har flyttet dem ud? Dem har jeg fyldt i brønden, sagde Espen. Husbonden sagde, at jeg skulle tage, hvad der var for hånden, alt hvad jeg kunne få fat på, så det var nemt nok. Og jeg er nået nær narret, sagde trolden. I er da vel ikke vred for det, spurgte Espen. Nej, hvis jeg ikke er vred, sagde trolden. Men du kunne da vide, at du skulle fylde brønden med sand og sten og grus. Ja, det talte husbonden jo ikke noget om, sagde Espen. Nu kom troldungerne farende med hyl og skrig. De havde holdt sig skjult hele dagen, lige siden de havde set, hvordan Espen gjorde deres lillebror ren. Hvor er den mindste, spurgte troldkællingen. Ham har jeg hængt op i skorstenen, så han kunne holde sig tør, sagde Espen. Men først skrubbede og skurede jeg ham både udvendigt og indvendigt, sådan som husbonden sagde, jeg skulle. Troldkællingen for straks hen til skorstenen, og trolden bagefter,
og der hang jo den lille troldunge unge godt nok med benene i vejret og hans klæder ved siden af, men død var han jo efter den behandling, og det kan nok være, at der blev et jammer og hylen, så trolden så, hvordan, da trolden så, hvordan Esben havde behandlet deres mindste. Nu er jeg ikke bare nærmest, sagde trolden, og hans hugtand kom frem i den ene mundvig. Husbånd er da ikke vred over, om jeg også skulle være kommet til at tage fejl, spurgte Esben. Hvis jeg ikke er vred, sagde trolden, men jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sætte dig til. Du er så et folk, det du altid gør det hele galt. Derfor tror jeg, det er bedre, at du får din løn med det samme, og så kan du rejse straks. Nej, det vil jeg ikke, sagde Esben. Ikke tale om at skifte plads i utide. Det er det værste, man kan gøre, og det ord vil jeg ikke have på mig. Jeg vil ikke herfra, før kukmanden kommer, sådan som husbånd og jeg var enige om fra første af. Og her går jeg jo og har det godt. Har du fået mad i dag, Esben, spurgte trolden. Jo da, Esben havde jo selv skulle sørge for maden den dag, så han var midt og vel tilpas. Så synes jeg, du skulle gå over og lægge dig, sagde trolden. Jeg går, som husbånd siger, sagde Esben, og så ønskede han en god nat og gik i seng. Men da trolden var blevet enig med troldkællingen, brød det løs. Trolden fik orden i munden på glid. Han vidste hverken ud eller ind, sagde han. Snart har den knægt skilt os ved alt, hvad vi ejer og har. Og lige meget hvad jeg siger, så slynger han mig mine egne ord i hovedet, så jeg knap kan åbne munden mere. Hvad skal vi dog gøre? Jeg tror, jeg ved råd, sagde troldkællingen. Det er jo meningen til, at jeg skal blive her, til kukmanden kommer, og der er jo længe til. Men nu skal vi alligevel narre ham. Du tjærer mig over det hele, og så vælter jeg mig i fjer, og så hjælper du mig op i vores store æbletræ. Der sidder jeg så og kukker, så han tror, det er kukmanden, der er kommet. Åh, hvor du dog er en klog kone, sagde trolden lettet. Ja, det skal vi gøre, og så lader de sig til at sove. Den næste morgen, da Esben sad ved dagerbordet sammen med trolden, kællingen var selvfølgelig ikke derinde, så begyndte det at kukke i haven. Kuk, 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 sagde det. Nej, hører du det, sagde trolden glad. Det har vi sandelig kukmanden. Ham må jeg se, sagde Esben. Jeg er altid ude at se den første gø om sommeren. Og han op fra bænken og ud af døren. Ude i haven greb han en skarp flintesten, og den kylede han efter troldkællingen, som sad og kukkede det bedste, hun kunne. Den ramte hende lige i panden, så hun drættede ned af træet og brækkede halsen. Nej, husbånd skreg Esben, kom skal I se en løjelig gø. Så kom trolden i farne, og der lå hans kone død under æbletræet. Nu kan det nok være, at han begyndte at gale og gnistre, så der stod ild ud af øjnene på ham. Ja, der vil ikke vred, husbånd, spurgte Esben. Men han trak sig lige godt for en sikkerheds skyld lidt tilbage fra den vrede trold. Din helvedes knægt, skreg trolden, for nu kunne han ikke styre sig længere. Jeg er så vred, jeg kunne flyve i flint. Du har foræret mit korn bort og ødelagt mine heste. Du har spoleret mine svin, mine køer og får, og du har slået mit boherve i stykker, brændt min gård og myrdet mit barn og min kone. Du kan lige bide og bande på, at jeg er vred. Ja, så må jeg minde dig om din egen aftale, sagde Esben. Og nu var det ham, der fik kniven frem, og før trolden fik set sig om, havde Esben skåret en bred rand af hans ryg og strøget peber og salt i såret. Og trolden brølede af smerte. Det var lige så jorden rystede. Esben skyndte sig ind i troldens kammer og hentede selv den skæve sølvpenge, han havde til gode, og med den på nakken hastede han hjem til sin mor og far. Nu var de blevet velstående folk, og de havde fået erstatning for, hvad hans brødre havde måttet lide. Men trolden havde fået nok af at have gård mellem menneskene, så han snappede sine unger og søgte ud under grøntsagerne i bakkerne, hvor han var kommet fra. Men hvert år, når kukmanden kommer, kan man, hvis man da ellers lukker ørerne godt op og er heldig, hører ham brøle derude mellem bakkerne. For det peber og salt, Esben strøede i hans rygstykker, svir åbenbart endnu.